Godaften. Sådan 7:15, jeg lige lavet noget dansk mærkelig ørkenvideo. Der er ekstreme hedebølge nu over hele verden. Mange steder er hundredvis, tusindvis af klimarekorder bliver slået. Hver uge er højeste temperatur og højeste alt muligt. Højeste nattemperatur og alt muligt. Så det var lige lavet en video om. Jeg har også købt en internetforbindelse formiddags. På timer, så jeg var lige og købte chips og den her citronslik. Så jeg skal også have... Ej, ved du hvad, må det ikke den dårlige idé? Skal vi så bare lave mad nu? Lad os gemme den til i aften, så. Lad os sætte mad over nu, så kan vi så bruge det i videoen. Og vi ændrer lige videoen fra spiser en skål slik til aftensmad-video. Så lige pus her, den er helt støvet. Så det er en aftensmadsvideo nu. Og jeg skal spise det her nu. Jeg skal lige vaske den af. Så når jeg så må jeg spise den slik, der jeg har spist. Så kan vi lige oplukke det der. Lad os lige få sat det over, så jeg kan stå og rode med det her, mens jeg får det i ovnen. Det er sådan noget chili con carne, fordi jeg godt kan lide 23 kroner, men det er nok i 2 dage. Det er derfor, jeg bruger det her glas til at gemme. Så lad os lige smide det i ovnen der. Vi kan vaske det op. Så det knækker nok af desværre snart. Jeg beholder den alligevel. Så gør jeg bare sådan, at den knækker af på den tidspunkt. Så den del af mit, madlavning. Ja, det del af mit madlavning, jeg gør det her. Jeg skal også vaske op bagefter, om det gør os. Jeg vasker ikke op bagefter, det gør os, så næste gang jeg laver mad. Så lad os sætte den over. Så prøver jeg at bruge låget der. Det tager lidt tid, fordi jeg skal have fat i hver enkelt ting i min hånd, ja.
til lang tid. Hvis jeg har 10 ting, jeg skal bruge 30-40 sekunder på, jamen så går der jo 5-6 minutter. Så jeg kan ikke gøre det hurtigere end det her. Fordi så flyver ting ud af hænderne på mig. Så tager jeg vand op her. Skal også have noget vand at drikke. Lad os lige få sat det der ris over. Så jeg bruger meget ris. Fordi jeg spiser ris hver uge, det kunne godt nok. Så jeg skal også huske at købe noget. Ris er godt. Og her på lager, det har jeg jo 2 år. Næste er min internetforbindelse her i formiddags. Men det var på grund af det der gravearbejde af det, de lavede der. Så næste over 3 timer. Så jeg skal købe 15 liter vand i livet. Jeg skal også købe nogle dunke. Jeg kan også købe sådan nogle plastikdunke med 10 liters plastikdunke, man købte jo. Sådan nogle 25 liters. Købe nogle plastikdunke og sætte sådan en etiket på, men når man har skiftet ud, kan man også købe. Købe nogle flasker vand også, og også nogle 10 liters dunke også. Det gør når man tabte noget vand. Hvis der nu bliver sådan et cybernedbrud, det kan jo være, at der er vand i hanerne lige nogle timer. Så man kan nå at tage vand, inden trykket går i børne. Yes. Så skal man hurtigt ned. Sådan lidt for lille at købe noget cola og vand og sådan. Det når man nok ikke. Fordi alle dem, der har biler og sådan noget, de har været der. Fylde bilen op. Så lad os spise det der. Lad os lige dække op. Så jeg vil lige begynde at uploade det der danske ørkenvideo.